Flyt manden op i højre side af rampen og giv slip. Forklar hvordan potentiel energi og kinetisk energi ændrer sig undervejs. Manden starter med et maks i potentiel energi, som falder samtidig med at den mekaniske energi stiger, i takt med at skateren kører ned ad rampen. Der sker det samme bare omvendt, når skateren fortsætter op ad rampens side igen. 2. Ændr nu skaterens masse til stor. Flyt manden op i højre side af rampen og giv slip. Er der ændring i potentiel energi og kinetisk energi i forhold til før? Den potentielle energi bliver aldrig 0, men det gør derimod den mekaniske energi. 3. Flyt skateren op uden for rampen, brug eventuelt fanerbladet baggrund og giv slip. Er der ændring i potentiel og kinetisk energi i forhold til før? Den potentielle energi falder først når skateren rammer jorden, hvor den også bliver 0, mens den mekaniske energi er stigende under hele skaterens fald. Når skateren så rammer jorden, så bliver energien til termisk energi.